Morten Udberg, ny cheftræner her i FC Roskilde. Fra Danmarks serieholdet i RB til FC Roskilde 2. division. Hvordan kan det være? Jamen, vi stod og manglede en træner på FC Roskilde, og så fik jeg en forespørgsel for Salle, om jeg var frisk på at tage chancen, og det var jeg selvfølgelig. Med det udgangspunkt, at vi skal integrere nogle af de her unge spillere. Vi skal optimere et samarbejde med RB, med Danmarks serieholdet, med U19-holdet, med RB's ungdomselite. Og der har jeg en del år på banen, hvor jeg har været med igennem mange år. Så det lå åbenbart naturligt, at jeg skulle overtage. Du kommer til her, og det er måske ikke alle vores fans, der har fulgt med omkring Danmarksholdet, som du har trænet. Hvilke fodboldmæssige kvaliteter kommer du med som træner, rent taktisk og bare fodboldmæssigt? Jamen, vi har jo nogle rigtig dygtige spillere i Roskilde, op på første hold inklusiv, og dem, der kommer nedefra. Så vi skal jo selvfølgelig spille, og vi skal turde spille fra fase 1, altså bagkæden. Og det er det, jeg kommer med, at vi skal, selvfølgelig skal vi også være kyniske og spille med få berøringer i længderetningen, og hvis vi kan gå direkte til en afslutning, men vi skal ture have bolden, og vi skal ture og spille bagfra. Anden division, hvilke forventninger og ambitioner har du til det? Det må vi vente lidt med, fordi at vi har ikke helt sat en trup sammen endnu, og det, jeg har lige overstået den første træning. Vi ved jo, hvad der er. Jeg ved nogle af de spillere, der har været igennem RB's fodboldskole, men vi ved stadigvæk ikke helt, hvad der kommer udefra, og der bliver jo lavet et kæmpe stykke arbejde fra Salle og Tejl om at få nogle etablerede spillere til truppen, så jeg tror, vi skal vente med de sportslige ambitioner lidt endnu, til at vi ser, hvad for en forfatning vi er i.